Rasmus Klump er en ven. Han er en fyr, som vi kan lide, og med ham leger vi, og med ham kan man aldrig vide, hvad der vil ske med os ude i hans sjove verden. Så tag hellere ud med os og følg hans liv og færden. Kom nu med, vær nu med, helt derud, hvor verden ender. Kom med os jorden rundt, sammen med vores bedste venner. Du vil sikkert møde en masse dyr, opvise masse dyr. Vil du se en historie, så tag med Klump ud på eventyr. Rasmus Klump er den bedste i klassen. Yeah. Både til geografi og regning. Godmorgen, børne. Er I her alle? Ja, det er. Nå, i dag skal vi lære at lægge sammen. Hvad er 4 plus 5? Fisk og gris, kom og skriv svaret på tavlen. 9. Ja, herr professor. Jeg vil gerne prøve. Men jeg har jo altså kun 2 tæer på hver fod, så jeg kan kun tælle til 8. Det er ingen undskyldning, gris. Nu må du lære at tælle, og nu må du sætte dig over i skammekrogen. Det ligner en krone. Jeg føler mig som en konge. Fisk og gris, 10 stille. 14 og 17. Hvem ved, hvad det bliver? Det kan jeg lære. Sådan. Du er dygtig, men du skal ikke drille. Ja, han er god til regning. Her er Rasmus' far og mor, Rafik. Klumps far har øens eneste iskagebod, og den is, han laver, er vidunderlig. Tusind tak. Han er en gavmild og dygtig mand, Klumps far, og hans mor er en fantastisk kok. Jo, det er gode folk. Og Rasmus Klump elsker at lege efter skoletid. Ja. Jeg kan huske en gang. Rasmus, se, jeg har fundet en bold. Så lad os spille fodbold. Ja, det er bold. Først må vi altså lave målstolperne, ikke også? Lad os lave målet her, fordi så farer bolden ikke så langt. Pas på dernede, nu sparker jeg. Den rammer vinduet. Fang den, Pelle. Det var godt grebet, Pelle. Du ville være en god målmand, Pelle, men lad os flytte målet et sted hen, hvor det ikke er vinduer. Hvorfor sætter vi det ikke her? Fordi så er der ikke noget, der kan gå i stykker. Jeg har en god idé. En fin plan. Vi tager det her græskar og maler det som en fodbold. Og så bytter vi den her ud med bolden. Man kan ikke se forskel. Er det jeres bold? Pas på, så triller jeg den. Mange tak, kammerater. Har I lyst til at spille med? Pøh, Pingo, den bold er sørme tung. Jeg spiller den først ud til de andre. Kammerater, pas på. Er der flere gode idéer, hva'? Så sig til. Rasmus! Ja? Hvad sidder du mon nu og drømmer om? Jeg sidder og tænker på at klatre op ad Mount Everest. Og måske plante et flag på toppen. Jeg kunne tænke mig at se hele verden. Ja, Rasmus Klump er meget nysgerrig. Han vil rejse i nord og syd. Men nu bare det at tænke på hans mors pandekager får mine tænder til at løbe i vand.